lige et stykke finde ud af, hvor fanden vi skal hen. Vi er bare lidt vilde her. Vi går den gale vej, tror jeg. Lige prøv at se. In the middle of nowhere. Og vi kan ikke komme ud til bilerne, fordi der er en åen, den er i vejen. Eller sådan en lille flod i en. Og der vil ikke engang sejle over. Jeg ved ikke lige, hvad vi gør. Vi skal tage kniven, så vi bygge et eller andet over. En syvmandske skide. Ja, det er skide fucking godt sådan. Hvad fanden gør vi? Det ved jeg ikke, vi må tilbage. Det er ikke fucking til at gå hele vejen tilbage. Det er så meget sjovere, når vi er ude i vandet. Det er altså godt. Det er sjovt, når der er medvind. Vi skal ud til åen. Vi skal bare prøve at gå den der vej. Du kan ikke komme igennem der. Vi kan godt prøve. Vi prøver. Går vi prøver. går ud til åen. Over på den anden side, tager vi stien. Yep. Okay? Yep. Vi skal lige tage sum her. Hvordan? Yep. Okay? I'm with you. Nej! Det var sgu da dit. Nej.